Vi giver det skud, værsgo. Værsgo. Tak for det. Mit navn er Johnny Runner Denmark, og jeg er ophavsmand til en rockopera, der hedder The Bell, som er baseret hos H.C. Andersens eventyr Klokken. Det har taget mig 33 år at blive tilfreds. Jeg har lagt et kæmpe stort puslespil, og nu her endelig inden for de sidste 5 måneder er brikkerne faldet helt på plads. Så jeg er blevet tilfreds og er glad for at kunne sige til min datter, som har været efter mig i en del år, se nu at blive færdig, far, at nu har jeg fået taget mig sammen og fået det gjort. Johannes Møllehave sagde til mig, at den bedste til at skrive manuskriptet, det ville være mig selv, så det håber jeg på, at han har ret i. Jeg føler mig rigtig godt tilfreds med det, og jeg har vist noget af det til en teaterinstruktør, som er meget begejstret, så det tror jeg, det bliver rigtig fint. Og så er det jo sådan, at jeg har lyst til at sige tak til de mere end 250 sangere og musikere, arrangører, teknikere og så videre, der har været ind over mit livsværk, The Bell. Det er folk fra de 5 kontinenter faktisk. Alle steder fra har folk putt ind og hjulpet mig pro bono, som man siger, når folk stiller op uden forventning om at skulle have noget for det, men fordi de synes, at det er et godt formål at hjælpe mig med at skabe sådan et værk helt fra bunden. Ja, så skal jeg jo nævne nogle navne, jeg vil gerne have lov til at læse op, fordi det er rigtig mange. Jeg kommer sikkert til at glemme nogen, det er jeg rigtig ked af. Men først og fremmest vil jeg nævne Joachim Knob, Morten Stavgaard, Sofie Elkær Jensen, Anna-Karina Sundstedt, Nina Sveistrup Clausen, Jesper Lundgaard, Michaela Petri, Liv Johansson og Lifestrings, Ivan Pedersen, Bobo Moreno, Kenny Lybke, Lone Selma Roer, Lise Dandernel, Sanne Gravlund, Jørn Lendorf, Yuki Badino, Rikke Mølgaard, Nicoline Schiffmøller, Jens Hack, Louise Nipper, sidst men ikke mindst Søren Skov og Troels Skovgaard. Og der er også rigtig mange andre, jeg skal takke. Ikke mindst mit The Bell Team, men de er meget beskedne, så de synes, jeg skal springe derover. Så det vil jeg være med. Lars Kolin og Henning Ilausen, Erik Norman Svendsen og Gro. Det har været Niels Jørgen Langkilde også. Et kæmpe stort arbejde, de har lagt i det for mig. Og så vil jeg gerne sige tak til manden, der sidder bag kameraet her, Kenny Rander, og hans fantastiske venner, Henrik Bo og Jan Christensen, som i den sidste ende har sørget for, at jeg kan nå i mål her til min deadline, som er 1. oktober. Og hvis vi er passeret 1. oktober, så vil jeg sidde i en sauna, og så vil jeg begynde at blive vinterbader. Ja. Nu håber jeg, at folk tager rigtig godt imod et værk, som er skrevet helt fra bunden. Det er inspireret af H.C. Andersens eventyr Klokken, som sagt, handler om en fattig dreng og en kongesøn. I gamle dage blev man på konfirmationsdagen voksen og skulle ud at tjene. Sådan er det ikke i vore dage. Det har jeg skrevet om til, at mit eventyr starter i 1968 med kronprins Frederiks fødsel og Jimmy, som er hans gode ven, som han går til konfirmationsforberedelse sammen med. De to drenge følger vi helt frem til år 2004, hvor Jimmy er blevet rockstjerne i Australien og rundt i hele verden, og Frederik har fundet sin Mary og bliver gift i Vor Frue Kirke. Ja. Jeg kan ikke sige noget, om der er mange, der spørger mig, hvornår kommer det op, og hvor kommer det op? Det kan vi ikke sige noget om endnu, fordi det handler om, hvem der vil finansiere værket. Vi har haft muligheder for at få det op i London, det sagde jeg nej til på et tidspunkt. Jeg har også haft muligheder for at få hjælp i Australien, måske få det op i Sydney Opera House. Det har vi så valgt at vente med, og jeg har også talt en del med Det Kongelige Teater, og om de er interesseret med det nye koncept. Det ved jeg ikke noget om, fordi jeg har ikke præsenteret det endnu. Så jeg vil bede om tålmodighed, men op det kommer det, og måske skal du rejse til Malmø, eller Stockholm, eller Berlin, eller Hamburg. Jeg kan ikke sige noget. Eller Kina. Jeg glæder mig til at se dig i teateret, eller hvor det bliver. Ja, ja. Jeg har lige lavet lidt. Ja, ja. Måske skal jeg spille lidt.